Ej, vi synes lige, at vi havde det vildt sjovt, så nu skal vi lige filme den her lille hamster. Jeg kan ikke filme, jeg faldet i chipsen. Nej, hun når hende. Kom her, Futte. Fangede hende. Se, der er hun, det Futte. Og hun er vildt grineren. Her er Emilie. Se. Det er ikke dyreplageri, fordi det er et hamster. Og hamstre, de er meget smidige og vant til at hoppe for høje højder. Så derfor er det mega sjovt. Okay. Det er så åndssvagt, det her. Jeg har altid syntes, du skulle hedde Snehvide. Fordi at hun er hvid. Så er det Sne. Nu vil jeg lige prøve noget. James, Okay. kan du finde ud af at styre kameraet? Jeg holder Okay, nej. Emil, skal lægge dig ned. Okay. Ned på ryggen. Giv mig kameraet, så tager jeg. Nej, det tager jeg. Læg dig ned på ryggen, og lad være med at sætte på mine fingre og Futte. Okay. Okay, jeg lægger ned på ryggen. Futte, hold op med det der. Det er faktisk det. Okay, I kommer lige til at ligge nede på jorden i 2 sekunder. Okay. Det er en lille forsøg til. Okay, du skal prøve at finde noget. Okay, nu prøver vi Futte ind under hendes trøje. Fuck, kilder mig. Oh my goodness. Du kan faktisk se den bevæger sig. Du kan faktisk se, hun ligger lige der. Der er sådan en kæmpe bule, der bevæger sig. Og hunden er ved at blive sindssyg, fordi jeg kan ikke finde ud af, hvad vi griner. Der kommer hun. Hej, Futte. Kravler op af benene. Nå, hun nuttede. Skal vi altså prøve på det her næste gang? Fuck, de kilder. Okay, så rejs op og hold kameraet. Okay. Hej. Hvordan var det at blive tortureret? Ej, det kilder altså vildt meget. Okay. Nej, det vil jeg ikke, men det er sådan en egen skyld. Okay, Futte, farvel. James. Nej, Futte. Okay, åbne lige sådan. Så, prøv igen. Det kilder vildt meget, ikke også? Sådan der. Nej, hun er her. Er hun? Ja, hun er lige her. Det kan man godt se. Ja. Nu kommer hun tilbage. Jeg er bange for at falde ned. Det er virkelig sjovt. Det er virkelig sært på det. Hvad laver du? Okay. Sæt mig lige her. Okay? Ja. Man kan ikke se hende. Futte, hop lige frem. Se. Ja, der er hun. Nu kommer hun. Du er på, Futte. Nu kommer hun. Der var hun. Se, det er en lille mus fra min mave. Nej, Futte. Det gider, du står på mit ansigt. Det gider mig. Hvor blev hun af? Hun er her. No worries. Okay, vi laver en til video. Ja, det er så for grineren.